Hej og velkommen til Nordsjællands adventskalender i år. Jeg har fået fornøjelsen af at være vært for det her. Og derfor har jeg også fået mulighed for ligesom at tilrettelægge programmet. Så jeg har valgt at tage nogle nisseuger med til mine gæster her. Så hvis I tager en nisseuge hver, så kan vi ligesom starte med det. Og i dag der har jeg taget Hakan og Kamel med herind for at fejre første advent. Og ja, vi kan måske starte med at tænde adventskransen for ligesom at få gang i hyggen. Så ja, vi får skal jeg gøre det? Det vil være lækkert. Det kan jeg gøre. Og så, så kan vi måske ligesom få lov til at åbne en af de her gaver, vi har under træet. Det er sådan, at vi kører et afsnit hver advent op til jul. Og vores gæster de får lov til at åbne en gave her for under træet. Så skal vi ikke se, hvad i dag det har at byde på? Skal jeg tage den? Ja, den tager du. Vi tager den her. Ja, vi tager den her. Jeg vil lige sige, at det er første gang, jeg har prøvet at tænde et advent. Nå ja! Jeg holder ikke julen, som så. Det var hyggeligt. Ja, god måde at komme i gang på. Ja, kæmpe lille. Jeg sidder godt på dig, den julehue der. Tak. Tak, du. Lige måde. Ej. Hold nu op. Så næsten er det med julehue, når der kommer sådan en fedning. Nej. Den her, den skal jeg lave. Ej, det er virkelig, virkelig nogle fede gaver. Det må man sige. Og det er nogen, man også kan få inde på Nordsjællands webshop. Ja. Ja. Den her er fed. Altså, ja. Jeg vil sige, skal man til musik i lejet til sommer, så skal man have sådan en her. Det er ikke dumt ud, hvad her. Og det her til nu, det er jo fandme blevet voldsomt godt i hvert fald. Så, ja, jeg vil sige, det her. Jeg vil sige, det er sned på vej til træning i dag for os. Så det er nok en god idé lige at få lidt varme med sådan en halserklæde der i løbet af vinteren her. Ja, men skal vi ligesom til dagens konkurrence. Det er sådan, vi har sådan en konkurrence eller en leg, vi laver hver gang. Og i dag så har vi ligesom fået lov til at lave en vindsmagning af lidt forskellige julekager. Så ja, så tænker vi tager hul på det. Ja, lad os gøre det. Så er vi klar til ligesom at starte dagens leg. Jeg ved ikke, hvad vil vi starte med? Vi starter med den her nede i hjørnet. Se hvad det er. Skal jeg smage den først, eller vil du? Nej, smag den bare. Ja. Så tænker jeg tænker vel også, at jeg skal smage. Ja, det vil være fedt, hvis ligesom, ja. Jeg ved ikke, hvordan vi ligesom skal gøre, om I siger, hvad I tror, det er i kor. Og så skal vi se, om I har den. Ja, så Hakan kan bare starte. Jeg har fuldstændig styr på det. Jamen, jeg tror det er sådan en brunkage. Det er nemlig en brunkage. Er det ikke det? Jo, det er nemlig. Det er helt korrekt. Så der får jeg en point på den. Ja. Skal vi så prøve den næste? Ja. Er det den her? Ja, yeah, lad os tage den. Lad os tage den. Se, hvad det er for noget. Okay. Altså, jeg ved ikke, om det er politisk korrekt at kalde det her. Men altså, er det ikke en jødekage? Hvad hedder det? Jeg tror, det hedder, hvad er det ikke? Finskekager? Jo, jeg har i hvert fald registreret til finsk brød, men jeg tror, du har ret. Jeg er ikke helt sikker på det, men jeg tror, du har ret. Det klemmer vi ud. Ja, okay. Ja. Finsk brød. Ja, det er i hvert fald det vi har fået ud her. Men det tror jeg altså også er et point. Den fortæller også. Så ja, okay, vi tager videre til næste. Ja, det er skarpt. Fedt. Ja, den. God smagsløg eller sådan noget. Tænker du ikke? Altså, jeg vil ikke kunne sige, hvad kagen hedder. Tror, altså, det smager af vanilje. Ja. Men hvad hedder sådan noget? Vaniljekrans, eller hvad? Det gør den. Vaniljekrans? Ja, den er god nok. Det er skarpt ud. Skal du bare i? Du har holdt jul siden, du var helt ild, mand. Ja.
ikke hørt julen. Nå. Sidste. Ja. God gammel, der er også pebernød, ikke? Ja, det er en pebernød. Ja, det er en af dem, man har smagt mange gange, må man sige. Og måske også, selvom man ikke har har jul. Ja. Så I har sgu alle fire rigtige. Det er alligevel imponerende. Det må vi... Ja, det er så det, vi har på. Det er virkelig flot. Ja, det er super. I starter i hvert fald den her adventskalender skarp ud, må man sige. Ja, jeg havde i hvert fald ikke regnet med, at Hakan ville kunne alle fire. Nej, der er jeg faktisk også overrasket. Det var meget. Det er virkelig stærkt. Okay, altså... Selvfølgelig, jeg kan jo godt smage forskel på kagerne. Uden at vide, hvad de hedder. Det er helt sødt bare lige. Ja, jeg vil sige, den der hed, hvad hed den? Finsk? Julebrød? Ja, præcis. Finskbrød. Finskbrød. Ja. Jeg har ikke hørt det navn før, men jødekage, finskbrød. Ja. Same. Ja. Det er fuldstændig... ja, men tak fordi I gad være med. Ja. Og så håber vi at se jer på, i hallen her på fredag, eller så til næste afsnit her på næste søndag. God jul! God jul!